så velkommen til. Nu er det dagens fødselsdag, og vi er ved at gøre klar i køkkenet. Vi var lidt mere travle, end vi først troede, fordi at Maja blev dårlig igen, så hun måtte hentes. Men nu er hun hjemme. Dagmar kom hjem, de to store kom hjem, og så får vi Hanna og Dorit til spisning i aften. Det bliver rigtig hyggeligt. Glæder jeg os til. Men nu skal I se. Det er jo morgens aften. Så vi skal selvfølgelig have noget andet. Og se, vi har to rabarber liggende her. Og der er noget skrigende halse her, og så er der noget hasselback. Og det her, det er sådan noget magdok, som er sådan noget kunstig and til mig. Og så, jeg ved ikke, om jeg fik fortalt det, men vi tror, at Dagmar, hun måske har ikke kan tåle laktose. Så vi har sådan noget plantesmør. Så skal vi lige have hentet en lurpakksmør til dem, der godt kan tåle det. Og så har vi dagens nydedugt, som er færdige små kartofler. Så har vi kastanjer. Så skal vi have tærter. Og der har vi sådan en flødeskum. Ja, både en almindelig og så en laktosefri flødeskum. Og så har jeg købt hindbær. Og vi skal have appelsinskiver på. Og vi skal have noget solbærmarmelade i bund. Så er der knas dessert. Så er det Agnes, der er ude at handle. Og det er sådan lidt, fordi at det skal jo ellers være de rigtige chips. Nu siger jeg ingenting, fordi jeg ikke sponsoreret nogen. Men det er i hvert fald ikke de rigtige chips. Og så hun købt sour cream. Kan man da ikke dyppe i sovs? Nå. Så kan man selv gå ud og handle, kan man. Men i hvert fald, vi er ved at være klar med det hele. Og se det her magdok. Det er jeg lidt spændt på. Og det smager fuldstændig som almindelig and. Det kan altså godt ligne det lidt, ikke? Nu ligger det her i sådan en lage. Af noget paprika og noget soja og... Men altså, det kan da godt ligne det. Sådan en lille smule, ikke? Hvis nu vi tager de store positive briller på her. Og det gør vi jo. For sådan er vi. Men vi er klar. Jeg tror, du skal flytte det store flag. For ellers kan vi ikke se alle lysene, når din mor hun tager billeder af. Så er der kun lys i nogle af dem. Sådan er det. Og måske... Dagmar, kan du ikke også fjerne... Eller Agnes, kan du ikke fjerne den der vand? Ja, lige præcis. Så er vi klar, tror jeg. Hva? Jeg står egentlig kanel. Åh, pust. Uden at spytte. Pust. Nu? Ja. Skal vi ikke synge først? Jo, vi skal. Åh, det er det. I dag er det Dagmars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig. Jo, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun fyldt på med dejlig chokolade og kager til. Dagmar Nægerliv, hurra, hurra, hurra. Hurra, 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 hurra! Ej! Hold da op! Puh, hvad? Ej, det var... Ej, det næste, I skal se, det er min storebror skole, og han er i lærer som mekaniker. Yeah.
bærpakning på dem. Det er det vidunderlige ved motorer fra 1970. Det er ligesom mig. Det er et kæmpe værksted jo. Så det er alle dem her, I får lov at splitte ad? Jeg har hele toppakningen, jeg skiftede toppakningen, og så nu er jeg blevet samlet det. Så er den udtalt hernede fra en af boldene, og så er den udtalt herude, hvor den bare står og sprøjter benzin ud. Ej. Den flyver ikke. Den bliver luftet. Det er en Batmobil. Kæmpe værksted, de har her til at lege i. Der er flyvende biler alle vejen, som Vær siger. Jeg vil lige finde en dims her. Nej. Det er meget sjovt at se, hvor Bertram bruger hele sin dag. Jeg fortæller, at herinde der er de lidt mere øde. De mekanikere, der kommer her. Han er jo lige startet her efter sommer. Ja. Skal der luft i før den skal? Nej, den. Det er sådan, så den ikke er udstødning her. Drengene er lov at lege. Men Bassam, den der, den har I lige købt, eller hvad? Grin!
Ej, han ligger kravlerne rundt ned under den. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Var det sjovt, der må være at se Bertram, hvor han går i skole? Ja, jeg var helt overrasket over, at det var derhenne. Ja, ikke også? Vi der har jo været vildt mange gange her. Ja, det er nu. Og kunne der sådan en lang boligskal, hvor jeg overhovedet ikke vidste, hvor det var. Ja. Og her er bare her nu. Ja. Der er nogle vilde biler, ikke? Det er derfor Bertram altid siger, at han spiser burger. Ja, ja. Når han skal spise, så går han bare lige her. Sammen med nogle af vennerne. Ja. Går bare lige over vejen. Ja. Var det sjovt at se ham? Ja. Det er skægt, ikke? Han er så begejstret. Ja. Det er hyggeligt. Ja. Ja. Men nu skal vi hjem og klæde op. Vi skal til fest. Party. Det var virkelig vildt. Ikke også? Ja, det var nogle vildt vildt. Jeg ser de der biler, der bare ja. Driftede. Hedder det det? Ja. Det er jo gode. Nej, det måtte du ikke. Du skulle være sådan en miljøsvin. Og vi andre sidder her med vores planteburger. Ja. Du sidder også der med din planteburger, hva'? Mm. Og Dammer har fået sin nye ørering i. Det er godt nok fine. Men det er sjovt at se ham. Og min nye nederdel. Og din nye nederdel, ja. Så vi fik en dukke. Ja, du er heldig. Så er vi kommet hjem fra Bertrams skole. Det er rigtig, rigtig sjovt at se, hvor han er i skole henne. Og så er han jo nede i, hvad er det, Skoda, Audi eller andet, hvor han har fået læreplads. Så Sæbler hedder det, og der er han jo også efter skole, hvis man lige får til at fri. Og nogle af dagene her har de været nede og hjælpe med at skifte dæk og sådan noget. Det er vi lige i vinterdæksæsonen. Men det var rigtig, rigtig sjovt. Og nu skal vi op og gøre klar. Vi skal til fest her i aften hos Gudmor. Og Olli, der har fødselsdag, og bliver nonfirmeret, så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Vi glæder os. Men tak fordi I ser med. Vi ses.